Nu til kvindernes Europacup-turnering. Nummer 1 for tiden i den hjemlige første division er Nørlem Nørre Nissum, der i fjor vandt pokalturneringen. I pokalvindernes Europacup vandt vestjyderne i første runde over det stærke vesttyske hold fra Sindelfingen. Men opgaven var værre i dag i anden runde, hvor modstanderen var Dalmas Split fra Jugoslavien, og jugoslavisk kvindehåndbold har jo verdensklasse. Jugoslaverne fik straks en advarsel om, at det ikke ville blive nemt. Hanna Gren, 1-0 efter bare halvandet minut, og så var der straks stemning hos de 1300 tilskuere. Et minut senere, igen Nørre Lemne og Nissum i angreb. Og igen Hanna Gren, der forsøger sig. Bolden tilbage til søsteren Maja Gren, og 2-0. Og der var kun spillet et par minutter. Det stod 10-10 ved pausen, og den gode start holdt, hvad den lovede. Det blev en kamp med masser af underholdning og masser af spænding. Vi er i anden halvleg. Stillingen er 11-11. Gerda Krogshede og scorer til 12-11, og det blev signalet til hjemmeholdets bedste periode. Når Lemne og Nissum er nu kommet foran 15-12, og der er så småt ved at være tegn til panik hos gæsterne fra Dalmas Split. Det er lidt forvirring hos hjemmeholdets forsvar. Men en ny stor redning af Solvej Brunsgaard. Hun kom på banen i første halvleg i stedet for Lene Jensen, og hun stod vel nok sit livs bedste kamp. Og jyderne fortsatte det gode spil. Her Gerda Krogshede finder Alice Christensen, og et glimrende mål. Det var Alice Christensens eneste, men hun gjorde det vældig godt i forsvaret. Men det store forspring smuldrede mellem hænderne på hjemmeholdets spillere. Pludselig mistede de koncentrationen, der blev taget alt for mange chancer. Det er løst spil af Hanna Gren, og et hurtigt kontraangreb på bare 5 minutter er Dalmas Split nået op. Første angreb Sola Brunsgaard, men 17-17. Og Sola Brunsgaard havde grund til at se betænkelig ud, for jugoslaverne kom både foran med 18-17 og 19-18. Det er stillingen nu. Men læg så mærke til Nørre Lemne og Nissums nummer 2. Conny Olesen, topscorer i Danmarks turneringen og specialist i underhåndsskud. Værsgo, 19-19 og hendes 7. mål. Og så var der igen masser af spænding i kampen. Et hurtigt udkast. Op til Maja Gren. Og så var Nørre Lemne og Nissum foran 20-19. Og så er vi i kampens sidste minut. Stadigvæk 20-19. Træner Ulrik Jensen med de sidste gode råd til spillerne. Skal det lykkes hjemmeholdet at holde det et måls forspring? Gerda Krogshede bryder angrebet. Og bolden op til Jette Kærgaard. Men i larmen hører ingen, at kampen er blæst af. Det bliver ved de 20-19 til Nørre Lemne og Nissum, men en god indsats til hjemmeholdet i en god håndboldkamp, og ikke et øje var tørt i Nørre Nissum. Ja, men med et forspring på kun et enkelt mål, så har Nørre Lemne og Nissum nok ikke store chancer for at komme til næste runde, når returkampen i Jugoslavien er afviklet på næste søndag. Mens Nørre Lemne og Nissum holdt fridag fra Danmarks turnering, blev der spillet 4 kampe i første division. Resultaterne får de her: Holstebro KFM, Helsingør Idrætsforening 15,